Jamen, normalt har vi jo stor frokost sat op på nuværende tidspunkt. Men i det, der ikke rigtig er nogen folk i huset, så er der ikke så meget at lave her i huset. Men vi prøver stadigvæk at fokusere på, at spillerne får en masse mad med sig. Men som takeaway-bokse, så de kan få noget at spise derhjemme. Vi har jo pakket godt op med bøtter her, blandt andet, ikke? Hvor vi så et frokostmåltid her til i dag og til i morgen ser sådan her ud, ikke? Varm røget laksesalat med couscous, lidt grøntsager. Så har vi en pastasalat med kylling. Så det foregår simpelthen, at vi pakker mad. Og så kommer bøtterne retur. Vi har en træner, der er tilknyttet de små grupper, vi har. Som så kommer retur med bøtterne, når de er brugt. Og så laver vi ny mad, fylder op. Og så får den ene træner igen retur mad, som spillerne så kan få spist, når de er færdige med deres træning. Dagligdagen har jo også ændret sig for fodboldspillerne, og derfor er der ikke, det er ikke helt det samme behov, som de har normalt. Deres træninger er jo afkortet, og det er ikke så meget med fodbold, og der er måske ikke så meget løb, men mere fokus på mobilitet og cardio og lignende. Hygiejnen i køkkenet plejer jo at være et ret højt niveau, når man er i køkkener. Så jeg har i og for sig ikke. Altså, jeg vasker stadigvæk hænder 100 gange i løbet af en dag, og spritter mine hænder af og tager mine forholdsregler, og er selvfølgelig ikke i kontakt med det samme antal mennesker, som man er på en normal dag. Så selvfølgelig er der blevet taget en masse forholdsregler, men igen har vi ligesom også været inde og risikovurdere den her smittefare, der er via, at jeg rører ved en boks, hvis jeg skulle have noget, til at de rører ved boksen, og den skulle efter sigende være meget lille. Så ellers har vi ikke ændret det helt store, ud over den menneskemængde, vi ligesom møder dagligt. Vi fik meldingen søndag aften om, at det skulle køre via madpakke og ingen mad herude. Logistikmæssigt er det jo lige pludselig et kæmpestort projekt at sætte i gang, fordi man har så mange steder, der skal have mad, og igen det her med at ramme, og det skal laves og produceres og holdbarheden på det. Den er en lille smule svær også, fordi vi har rigtig mange nationaliteter, som vi ligesom skal ind og ramme. Vi har nogle danskere, der spiser noget. Vi har nogen fra Sydamerika, der spiser noget helt andet. Så vi prøver bare at lave noget, som det ved vi alle kan lide. Der kommer helt sikkert også til at være kødsovs, ikke? Altså den. Vi skal ligesom ramme dem, ikke? Så de også har lyst til at spise det, vi ligesom laver. Så det ikke bare kommer hjem og står på køkkenbordet, og så bliver der bestilt mad udefra alligevel, ikke? På den her måde har vi kontrol over, hvad de også indtager af mad.